Hej, vi står her ude foran Carlsbergtunnelen, som er en af to tunneller, som skal bygges her på projektet Nyt Dobbeltspor mellem Moss og Storstad. I tillæg til de to tunneller skal der laves en helt ny station ned i Moss by. Der skal laves ca. 4,5 km dobbeltspor jernbane, og NIAS har sammen med deres samarbejdspartnere størstedelen af projekteringen af det her. Det er det største infrastrukturprojekt, NIAS har i Norge, og det er rigtig spændende at være en del af. Vi projekterer alt fra stationen til underbygning af spor, til veje, til afvandingssystemer. Og hvis du har lyst til at blive med på det, så får du mulighed for at lave fuld 3D. Du får lov til at være med til tværfaglig koordinering, og du får lov til at tænke kreativt. På sådan et projekt her har man mulighed for virkelig at tænke kreativt og finde nogle rigtig gode løsninger i samarbejde med entreprenøren. Så hvis du har lyst til det, er det bare at tage kontakt til NIAS i Norge. Vi har brug for masser af unge og dygtige ingeniører, som ønsker at være en del af det her. Tag endelig kontakt. Vi glæder os til at høre fra dig.